Men igen, jeg putter rigtig mange lag på. Så nu skal det tørre, og så putter jeg et lag på igen, og et lag på igen, og igen, og igen, og igen. Og der er nok 7-10 lag forskellige farver, røde nuancer, inden at æblet er færdigt. Sådan dejligt lækker saftigt rødt æble.